I dag skal vi spille noget Minecraft Hardcore World. Det betyder, at hvis man dør, så respawner man altså ikke. Så vi må virkelig ikke dø på den her verden. Og så laver vi vores tools. Okay, så vi har sten, pickaxe og en stenaxe. I den biome derhen. Er der nogle villages? Wow, det er flot derovre. Okay, der er ikke, det ser ikke ud til, at der er nogen villages lige her. Derovre, der ligner... Det ligner et ship derhenne. Så jeg laver en dør, tror jeg. Oh my god. Sådan der. Okay, en chance. Okay, der er faktisk... Okay, en god start. Vi har lige fundet her. Okay, der er noget dernede. Der er noget lige dernede. Vi fik 15 stykker. Hello. Guys, se en flot udsigt.